Hej børn. Ja, altså, Sigurd han sagde jo lige, at jeg lige skal vise jer, hvordan det er, som at man lige spiller en lille bitte edderkop, fordi jeg bare død god til det der for at spille på klaver, som jeg har lært. Men altså først, så skal man lige tjekke, om der er tændt. Det er der vist. Nej. Jo, nu var der. Måske skal der lige skrues en lille smule op. Så kan vi høre noget, ikke? Okay. I kender godt Lille Peter Edderkop, gør I ikke? Ja, så den kører noget lille sådan noget. Lille Peter Edderkop. Ikke? I ved, hvor vi er hen. Godt nok. Vi starter ud med en C. Det ligger der. Er I klar? Hvis nu I synger imens derude, så vil det altså være rigtig meget nemmere for mig. Meget højere skal I synge, for ellers kan jeg ikke rigtig huske rytmen. Forfra. Ja, ret god, ikke? Nå, hvad så? Bum, bum, bum. Nå. Ja, hvor det kører for mig nu. Okay, øjeblik. Vi tager den lige forfra, fordi at det var som om I lige faldt lidt fra, ikke? I skal jo altså huske at synge med. Ellers så går det overhovedet ikke. Okay, forfra. C, nej. Det her, det var C. Lige. Er I med? 1, 2, 1, 2, 3, nu. Så skal man nemlig helt herop til det andet C. Og det hedder noget med, at der er sådan en 8. Man har sprunget 8. Lad mig se, er det flere. Øjeblik, vi tæller dem lige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, der er 8. Måske det er derfor, det er noget med 8. Måske er det. Øjeblik. Okay, jeg synes, at I begynder at kede mig en anelse. Jeg prøver lige at spille den her sang igen. Der var den. Hov. Her. Den er her. Forfra. Forfra igen. Forfra. Nej, I skal ikke råbe. Det er som om I hele tiden forstyrrer mig. Nu skal I lige synge ordentligt. Lille Peter Edderkop. From the top again. Okay, vi prøver lige en gang til. Og så skal I synge ordentligt med. Forstår I det? I skal synge ordentligt. Ikke noget med lige pludselig at sige Lille Peter kusine eller Lille Peter noget andet. Det er en edderkop. Jeg hørte godt, der var nogen, der sagde, det var en gorilla, men det er det overhovedet ikke. Der kan regne jo overhovedet ikke skylle det ned, måske. Okay. Her er det. Jeg synes, I lige skal se en tegnefilm.